Nej, du må lige fylde forfra igen. Ja, vi er klar. Er du i gang? Ja, vi er i gang. Nå, okay. Så er vi klar, Carter. Yes. Velkommen til årets... Nej, jeg skal selvfølgelig ikke kigge på lodtrækning. Vi trækker hold til beerpong-turneringen 2012. Og vi skal have 9 hold med 2 på hver. Og hvorfor filmer vi her, Carter? Det er fordi vi ved, at uanset hvad, så vil vi blive beskyldt for at have snydt. Uanset om det er fair hold eller ej. Så nu filmer vi, Yes. og så kommer det på Facebook. Nemlig. Er vi klar? Yes! Skal jeg lige have kamera med her? Yes. Hold nummer 1, det bliver Jens Øje. Yes. Og Jens, han skal dyste med Danislav. Vi råvest. Skriver lige ned. Ej, det gider vi ikke. Vi ligger bare lige ud i hold. Bare lige 1 og 1. Næste hold bliver som følgende. Søren Thomsen, Over junior. Auer Junior. Han dyster sammen med Jonas, a.k.a. brækker mig på bjæsken. Og det er hold 2. Hold nummer 3. Torbjørn, som dyster med Philip. Det er bare Carlsberg. Ja, meget overvist. Det var Philip og det var Torbjørn. Torbjørn og Philip på hold 3. De er hurtige. Bare overvist. Nu kommer han ind. Nå, det er bare... Okay. Hold nummer 4. Hold nummer 4. Det siges hold nummer 4 og hold nummer 3 har en lidt længere vej til finalen. Frederik. Og Trondal. Farligt match der. Den hvide kriger. Det var hold 4. Yes. Hold nummer 5 bliver som følgende. Thor Farmer. sammen med Iceberg. Yeah. Og det var det hold nummer 5. Det er spændende nu. Og så skal vi over i den anden pulje til hold nummer 6. Karlborg himself. Sammen med... Den tror de ikke på det der. Knudsen. Sådan. Holdene er valgt. Det er ikke nok at ved. Nej, det var sådan set godt trukket. Det er faktisk okay trukket. Vi kommer i den lidt halvdel også. Det er særligt. Det er ikke nok at ved det. Jamen, det gør de andre også, der er tilbage nu. Hold nummer 7. Mette. Sammen med... Hun er faktisk den første pige, har hun ikke? Så havde vi trukket en anden. Ja, det kan jeg sgu ikke huske. Sammen med... Sal. Farlig match. Det er det, vi skal spille mod. Ej, og hvis vi taber den. Nu ser det korrupt ud. Hvis vi taber den. Beerpong mod Mette og Sal. Ja, vi går begge to på gymnasiet, så de... Nå, hold nummer 8. Katrine. Sammen med... Kralle. Fiskfyr. Der skal hun passe på. Ja. Det var hold nummer 8. Så sidste hold, det må så være noget med noget Nicoline. Og noget Aura. Tror jeg. Ja. Det var holdene. Super. Vi ses på lørdag.